I dag er det den 1. maj, og dermed også Arbejdernes Internationale Kampdag, som bliver arrangeret af LO Kolding. Stedet, hvor det afholdes, er Stejlbjerg Anlægget, hvor der vil være underholdning med musik fra Johnny Madsen Jam og midt om natten. På talerstolen i dag finder man Christian Haug, Karina Lorentzen, Benny Dahl og sidst, men ikke mindst, Mikkel Christofani, der er ungdomstaler. Bag mig er der mødt mange mennesker op, som sikkert nyder en halv fridag i den dejlige sol og ser frem til at høre de lokale politikers taler. Der har gennem mange år været rigtig, rigtig god grund til at markere de resultater, fagbevægelsen og partier til venstre for midten har skabt for både lønmodtagere og samfund. Det er vigtigt, at vi husker disse resultater. Det er vigtigt, at vi en 1. maj i fællesskab markerer resultaterne ved at mødes og tale om de aktuelle emner for vilkårene for lønmodtagere og udviklingen af vores velfærdssamfund. For det bliver vi nemlig aldrig færdige med. Og tillad mig så at fokusere lidt på den anden del af grundlaget bag 1. maj, nemlig selve kampdagen. For kære venner, vi er simpelthen nødt til at forholde os kritisk til den samfundsudvikling, vi disse år er vidner til. Ikke bare på landsplan, men også her i Kolding. Og ved I hvad? Det nytter ikke noget, at vi bare betragter os som vidner. Hver enkelt af os er nødt til at forholde os til, hvordan vi kan bidrage til, at vi igen kommer på rette spor. Aldrig før har vi oplevet et større pres på den samfundsmodel, der sikrer, at vi tager os af hinanden. At de bredeste skuldre bærer de tungeste byrder. At vi yder efter evne og nyder efter behov. Desværre er det for rigtig mange blot floskler og gammel, rynket socialisme. Nyheden er, at det er helt og aldeles vores egen skyld. Vi kan ikke pege fingre af andre end os selv, for vi er simpelthen ikke dygtige nok til at fortælle vores børn, eleverne, kolleger, venner og familie om hverken betingelserne for samfundsmodellen eller for den sags skyld konsekvenserne ved at afvikle den. Det handler ganske enkelt om, hvorvidt vi skal styrke fællesskabet, eller om vi i livet, i et og alt, alene overlader det til den enkelte. Det handler om, hvorvidt vi skal sikre os sammen, eller den enkelte skal sikre sig selv, hvis man ellers kan. Det handler om den større værdi, vi kan skabe, når vi gør det sammen, i forhold til det, den enkelte kan have i lommen. Det handler om en kommune og et samfund, hvor vi hjælper hinanden og tager os af dem, der ikke kan. Og det er set over for en tilgang, hvor du er overladt til dig selv, og hvor du ikke kan bede om hjælp, hvis ikke du har betalt din egen forsikring. Kære venner, undskyld, men hvordan er det, at vi efter så mange års kamp, efter så kæmpe en indsats for basale rettigheder for medmennesker og lønmodtagere, overhovedet stiller spørgsmålstegn ved værdien af den samfundsmodel, vi har skabt sammen. Lad os nu i stedet forsadle ponyen. Giv nu sofaen et tiltrængt pusterum. Tag dine venner, dine kolleger og din familie i hånden, og lad os få gjort op med det, vi tror er en selvfølge. Lad os frem for alt ikke stille spørgsmålstegn ved det indlysende, men sammen give svarene på, hvorfor vores samfundsmodel er den stærkeste for både den enkelte og for fællesskabet. Det samfund, vores kommune og den vej, der skal følges, er på valg i år. Den 21. november bestemmer du fremtiden for Kolding Kommune. Og det er præcis her, du skal tage stilling til, om du ønsker et fællesskab præget af tillid, tryghed og sammenhold, eller du vil fortsætte med borgerlig magtfuldkommenhed, der betyder mere konkurrenceudsættelse, hvor du risikerer, at omsorg og personlig pleje for de, der har behov, bliver fortjeneste i aktionærernes lommer, eller om det i stedet skal handle om omsorgsfulde medarbejdere, der har mere tid og er stolte af at udføre deres arbejde. Kommunal- og regionsrådsvalget i Kolding er valget, hvor vi sammen kan sætte ny retning. En retning, hvor fundamentet er tæt samarbejde med borgerne.
Et tæt samarbejde med medarbejderne og med de politiske partier. Vi skal skabe flere arbejdspladser. I Kolding skal der være job til både den ufaglærte og til lægen. Vi skal sikre et større fællesskab med flere borgere, fordi vi kan mere, når vi er flere. Vi skal udbygge uddannelsesbyen Kolding. Du skal både kunne nyuddanne dig, og du skal kunne øge dine kompetencer i Kolding. Og så skal vi fastholde og udvikle mulighederne for vores børn, unge mennesker og for familierne. Alle skal være klædt på til mulighederne i livet, og vi skal investere i det gode liv i vores kommune. Allervigtigst er, at vi skal have styrket sammenholdet i Kolding Kommune. Vi skal i langt højere grad stå sammen, skulder ved skulder, mod de udfordringer, vi som fællesskab møder. Og vi skal hånd i hånd ture vælge den rigtige retning sammen. Sådan en udvikling vil jeg gerne som borgmesterkandidat for Socialdemokratiet stille mig i spidsen for. Kære venner, det er jer, der bestemmer. Det er jer, der har magten til at sætte retning for fællesskabet i Kolding Kommune. Fortsætter vi med det styre, der sidder på flertallet i byrådet i dag, så regn med, at det bliver med endnu mere smagsdommeri, endnu mere konkurrenceudsættelse eller udlicitering, og med endnu flere billeder og historier i avisen af en borgmester, der klipper snoren frem for at binde den sammen. Det bliver med endnu flere dårlige beslutninger, der undergraver den danske model og favoriserer virksomheder, som lader hånt om ordentlige arbejdsvilkår. Og det bliver med endnu en periode uden visioner og retning for, hvor vi skal hen, udover at vi selvfølgelig skal i avisen. Jeg tror, at Venstres projekt og visionen for Kolding Kommune alene er borgmester Jørgen Pedersen. Skulle vi ikke sammen i stedet sætte retning mod en fremtid, hvor vi samarbejder, hvor vi tager kampen op mod opløsningen af det velfærdssamfund, vi kender, og hvor vi prioriterer hinanden og det mere, som fællesskabet kan udrette. Skal vi ikke vælge en fælles vej, der med udgangspunkt i, at vi er mennesker, at vi er forskellige, er en vej, hvor der er plads til mangfoldighed, hvor der er vilje til at investere i hinandens muligheder, og hvor vi ikke jagter laveste fællesnævner, men stærkeste fællesskab. Det håber jeg, I vil være med til tirsdag den 21. november, og derfor, kære venner, derfor er min overskrift for 1. maj 2017, for valget til november og for Kolding Kommune helt enkelt. Vi kan langt mere sammen. Rigtig god 1. maj. Det er jo altid lidt sjovere at fejre 1. maj, når solen skinner. Mange af jer har allerede været i gang længe. Jeg ved, der er nogen, der er startet op på 3F. Og så er der også andre, som har været nødt til at tage lidt på arbejde i dag, inden vi kunne tage afsted. Og jeg glæder mig faktisk til, for første gang i rigtig mange år, også at have mulighed for at være til stede efter talen. Det er jo ikke alle, der ligefrem anerkender betydningen af 1. maj. I hvert fald har det konservative folketingsmedlem Rasmus Jarlov foreslået, at vi i stedet for at holde 1. maj med en fridag i skolerne, ja, at vi så fejrer nationen og holder fri på dronningens fødselsdag i stedet for. Jeg synes faktisk, det er lidt pudsigt, for det er der om nogen fagbevægelserne, som har været med til at forme nationen med deres kamp for ordentlige løn- og arbejdsvilkår. Jeg synes jo ikke rigtigt, at man kender sin Danmarks historie, hvis man ikke kan se, at 1. maj er at fejre nationen. Og når det kommer til alt, så tror jeg nu også, at fagbevægelsen har sat flere spor end dronningen, hvor sympatisk man så end måtte finde hende. Jeg synes jo med stædighed, at fagbevægelsen har kæmpet mange af de fremskridt igennem, som vi alle sammen oplever i dag. Og de har grundlagt et velfærdssamfund for os alle sammen. Og så må jeg sige, at 1. maj stadigvæk er virkelig relevant at fejre. Der er en hel del at kæmpe for. Kampen mod social dumping for eksempel. I lørdags var jeg nemlig på en rundtur flere forskellige steder i Kolding for at se, hvor de udenlandske chauffører holder til. Det var faktisk en borger, som havde inviteret mig oven på den her sag,
hvor borgmesteren i sidste uge trumfede igennem i byrådet, at man skulle give tilladelse til at lave sådan nogle sovebrikse eller hvilepladser til chaufførerne i det industrikvarter, hvor jeg arbejder. Borgeren havde tilbudt borgmesteren en rundtur, men han sagde nej, så tog jeg imod. Og det var faktisk ret slående, hvor mange udenlandske chauffører, der var på rastepladser, på virksomheder, i industrikvarteret og på den aflåste havn. Den er jo terrorsikret, så der kan man ikke bare lige komme ind. På en lørdag, vel at mærke, hvor de fleste chauffører egentlig skulle være i gang med at afholde deres ugentlige 45 timers hvil, som de ikke må holde i deres biler. Jeg vil gerne slå fast, at jeg har altså ikke noget mod udenlandske chauffører overhovedet. Jeg ser jo bare, at de prøver på at tjene til livets ophold, men jeg har altså noget mod de arbejdsgivere, som ikke vil betale ordentlig løn eller sikre ordnede vilkår. Sagen er den, at nogle af de udenlandske chauffører, de lever som en slags moderne slaver med en løn, der er så lav, at de må bo i ugevis i deres biler. De må lave mad over bål, det har jeg selv set. Og nogle af dem må også skide i skoven. Undskyld udtrykket. Det er altså bare ikke chaufførerne, vi skal hetse for at underbyde løn og arbejdsvilkår. De forsøger at overleve, og det vil vi nok også selv have gjort i den situation. Men vi skal gå efter de skrupelløse arbejdsgivere, som udnytter chaufførerne. Både for deres skyld, men også for de danske chaufførers skyld. For de ordentlige danske firmaer, som lukker og slukker i en urimelig konkurrence. Da jeg var retsordfører og sad i Folketinget, der beskæftigede jeg mig en del med det her område. Og dengang var jeg virkelig optaget af at få politiet til at kontrollere, om de her regler omkring 45 timers ophold blev overholdt. Derfor synes jeg også, det var pænt mærkeligt, da borgmesteren pludselig meldte Kolding ind i kampen for at lovliggøre de hvilepladser, som det her transportfirma havde lavet til sine medarbejdere. Og det var i øvrigt ulovligt. De havde opført dem allerede på virksomhedens område. Udover at jeg ikke synes, man skal belønne ulovligheder, så mener jeg også, at det er at holde hånden under social dumping og blåstemple de vilkår, som de her chauffører de lever under. Tro mig, mit SF-hjerte det bløder, når mennesker bliver behandlet urimeligt. Og derfor kunne jeg virkelig, virkelig godt have ondt de her mennesker, at de fik nogle bedre forhold. Men vi kan bare ikke se stiltigende til, at bunden bliver slået ud af arbejdsmarkedet, heller ikke i Kolding. Kampen mod social dumping er en fælles sag, også i Kolding. Der er simpelthen behov for større bøder, for flere kontroller og en mulighed for at kunne beslaglægge hele lasten, hvis reglerne ikke bliver overholdt og bøden ikke kan betales. Så skal I nok se arbejdsgiverne ret ind. En anden vigtig kamp her til 1. maj, det synes jeg, det er kampen mod de der virkelighedsfjerne typer, som vil forhøje pensionsalderen. Over i statsministeriet, der har Lars Løkke vist stirret sig blind på et regneark. Det fortæller ham, at danskernes levealder det stiger, og at kolonnerne af tal og mellemregninger og statistik, det betyder, at nu kan man godt hæve pensionsalderen, så danskerne kan tage en endnu længere tørn på arbejdsmarkedet. Jeg synes bare, problemet er det, at Løkkes regneark, de ikke fortæller alt. Der er faktisk forskel på de Excel-ark på Slotsholmen og så på virkelighedens verden. Regnearkene, de siger ikke en skid om, hvordan nogen job de er indrettet. Der er løft af tunge gipsplader, der er vriden af klude i en uendelighed. Det er op og ned af trapper med kasser, alt sammen i tempo, som bliver skruet mere og mere op. Nej, det Lars Løkke han overser, det er nemlig, hvor meget forskellene på, hvor lang tid danskerne lever, er vokset i de senere år. Den ulighed er blevet kæmpestor, og den er blevet meget større end for 20 år siden. Institut for Folkesundhed de overvåger det her, og ifølge dem så er forskellen i levealder mellem den fjerdedel af mændene, som tjener mindst, og den fjerdedel af mændene, som tjener mest, vokset til det dobbelte på 10 år. Det betyder med andre ord, at håndmanden Bent, som knokler med en skovl i næverne på byggepladsen, han vil kunne se frem til at leve 71,5 år, mens arkitekten Ole, som har tegnet huset, som Bent er med til at bygge, bliver 81,5 år. Det betyder altså noget for årene på pension. Håndmanden Bent, han får ret få år på pension, mens Ole, han kan se frem til mindst 15 år.
Derfor er jeg simpelthen nødt til at spørge dig, Lars Løkke. Synes du virkelig, at det er rimeligt, at regeringen vil gøre indhug i håndmandens og rengøringsassistentens og lagermandens pension? Altså, jeg synes det ikke. Det burde du, Løkke, heller ikke synes, hvis der skal være nogen retfærdighed til. Men desværre så tror jeg, at du har forelsket dig i at give skattelettelser til dine rige venner igen. Jeg forstår virkelig ikke, hvordan du kan synes, at det kan være fair at lade håndmanden betale for skattelettelser til de rigeste med sit helbred og sin pension. Det bliver aldrig, og jeg gentager aldrig, fair i min verden, og SF kommer ikke til at lægge stemmer til det. Nej, I borgerlige, I skulle tage let røven fra jeres kontorer i hovedstaden og komme og besøge de fabrikker og de sygehuse og de byggepladser, hvor folk de knokler og bliver slidt ned, til de går til stress. Så skal I opleve, at budskabet om endnu flere på arbejdsmarkedet, flere år på arbejdsmarkedet, det gør folk utrygge. For det, de mennesker i forvejen, det er dem, som I har fjernet sikkerhedsnettet for. Først så tog I efterlønnen, og så skrumpede dagpengene, og nu skal de så også betale med deres pension. Jeg synes jo, der er en anden vej. Vi behøver jo ikke at blive ved med at dræne kasserne med skattelettelser til dem, der har allermest i forvejen. Vi kunne jo også sørge for, at skat fungerer igen. Det er jo beskæmmende at se på, hvordan milliarderne de bare fosser ud af statskassen. Gæld, der ikke kan inddrives, kriminelle, som ikke er blevet kontrolleret og snydt og bedraget statskassen for milliarder, og som den borgerlige regering gør meget lidt for at forfølge. Og måske kunne vi også gå mere hårdhændet efter de multinassere, som gemmer deres formuer i skattely, og sikre, at de også betaler til det samfund, hvis goder som veluddannet arbejdskraft, infrastruktur og veludbygget offentlig service, som de ikke viger tilbage fra og nyde godt af. Det vil faktisk kunne give rigtig, rigtig mange penge, som kunne bruges til bedre velfærd. Og ikke mindst at droppe den her forhøjelse af pensionsalderen. Det kunne bruges på vores ældre. Det kunne bruges på vores børn. Det kunne bruges på mange gode ting. Der er en anden vej, Lars Løkke. En sidste ting, som jeg vil tage fat på i dag her, det er stress. Jeg synes simpelthen ikke, vi kan være bekendt, at der er 35.000, der er sygemeldt med stress hver eneste dag. Og endnu flere døjer med alvorlige symptomer på det. Jeg synes, det er meget tankevækkende, at når man spørger de arbejdsmedicinske klinikker, hvor de her mennesker kommer fra, så kommer 80% af dem fra den offentlige sektor. Jeg synes, det er voldsomt, at så mange mistrives på deres job. Og jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, at presset på den offentlige sektor har været kæmpe stort i mange år. Og 10 års spareplaner, omstruktureringer, effektiviseringer, det har sat sine spor. Sygeplejersker, lærere og socialrådgivere, der uddannede sig i et håb om, at de skulle hjælpe borgerne, de brænder ud, når de opdager, at det, de bliver sat til, det er at forvalte menneskers liv og stoppe dem i skemaer og kasser, frem for at hjælpe dem. Det må og kan vi gøre bedre. Vi kommer ikke udenom, at det kræver ressourcer. Og derfor har vi også i SF for nylig foreslået at fjerne det 2% effektiviseringskrav, som presser vores sundhedsvæsen ud over kanten. Og så har vi også lokalt i SF i Kolding foreslået at give de ansatte mere frihed. Vi vil faktisk give ret til at gå op og ned i tid, i takt med, at livet forandrer sig. Livet er jo ikke ens hele vejen igennem. Vi ved, at børnefamilierne, de sukker efter mere tid med deres børn. Og vi ved også, at nogle af de ældre ansatte, de vil faktisk gerne gå 1 eller 2 dage ned i arbejdstid om ugen. Det kan de bare ikke altid få lov til. Vi vil gerne give dem den her frihed. Vi tror på, at det giver flere tilfredse medarbejdere, når de selv kan bestemme. Det kan bidrage til at reducere stress, og hvad endnu bedre er, det kan lade sig gøre, for de gør det allerede i København. Det har SF foreslået lokalt. Det er ved at blive undersøgt, og vi håber meget, at når undersøgelsen er færdig, så bliver det også til noget. Kære venner, jeg skal ikke opholde jer mere. Mange af jer er kommet også for at få en øl og høre noget musik. Jeg vil bare slutte af med at sige, at der er et håb for en bedre verden. Selvfølgelig er der det. Når vi står sammen, så kan vi gøre meget. Så kan vi bekæmpe ulighed, vi kan bekæmpe klimaforandringer, og vi kan også skabe et bedre samfund. Det har fortiden vist. God 1. maj.
Det var to af talerne, der var på scenen med hver deres budskab på denne dag, hvor solen skinnede flot, og hvis vi ser bort fra blæsevejret, så føltes det næsten som en sommerdag. Den musikalske underholdning sørgede Johnny Madsen Jam for, og publikum nød den gode musik med fadøl til. I teltet var der styr på maden, som denne herre stod for, og menuen var de gode gammeldags pølser. Den store 1. maj-fest i Kolding er i fuld gang, og der er masser af musik i øjeblikket fra Johnny Madsen Jam, som du kan høre her i baggrunden. Der har også været taler med Christian Haug og Karina Lorentzen, der havde rigtig meget at fortælle om i deres taler. Solen skinner herude, og det er dejligt vejr, bortset fra det blæser en del her i dag. Hermed slutter vi vores udsendelse fra Sejlbjerganlægget i Kolding.